Ved det, hvor alt mine bøger er? Hoffet er ved at gennemgå dem i øjeblikket. Nogle af dem bliver nok sendt tilbage til England. Hvorfor? Så vidt jeg forstår, er en del af deres bøger under censur i Danmark. Undskyld. Det vidste jeg ikke. Det gør ikke noget. Jeg skal nok finde på noget andet, de kan læse i.